Halløj derude, kære medlemmer i Aalborg Golfklub. Velkommen til en juleedition af Banestatus. Jeg vil starte med at fortælle lidt omkring vores dejlige bane derude, hvordan det går med den, og de sidste mange videoer og opslag, vi har lavet herudefra, har handlet om vinterbanen. Og det vil jeg egentlig ikke tage så meget med i dag, fordi vinterbanen den er fuldt kørende, og den opererer som den skal. Folk kommer rundt og får nyt de gode dage, der er herude at spille, så det vil jeg bare ønske jer fortsat gode runder med, og håber, I kommer til at nyde lidt herude. Nu får vi lige en lille pia forbi, Storm, der kommer forbi her de næste par dage, men forhåbentlig bliver der mulighed for, at kan spille lidt mellem jul og nytår alligevel. Udover det, så vores sommerbane, hovedbanen, den klarer sig egentlig utrolig godt i år. Der er blevet lavet nogle behandlinger i nogle vinduer i år, blandt andet en gennemgående propning af greens 10 steder, hvor der er blevet taget store propper, der er fyldt en masse sand i. Vi har fået lavet nogle behandlinger med nogle mikronæringsstoffer, som har gjort, at de her nye sorter, vi såede ind her lidt hen på sensommeren, først på efteråret, de har klaret sig exceptionelt godt. Så vi har ingen sygdom pt. I vores greens, ingen sygdom i vores færd og ingen sygdom i vores stisteder. Det er noget af det fedeste, en greenkeeper han kan gå på ferie med, det er at kigge på en bane, der står knivskarp stadigvæk klar til at blive kørt op til en fuld sæson i 24. Så det glæder vi os sindssygt meget til, og jeg glæder mig exceptionelt meget til selv at komme ud og spille på de her greens, når vi starter dem op til foråret. Så det kan I godt glæde jer til. Udover det, så starter vi op på at lave vores anden etape af fairwaywandingen. Og så vil nogen nok sidde og tænke på at sige, jamen det fairwaywanding, det har vi sgu da ikke haft brug for i år. Det havde vi faktisk i foråret, da vi havde den her tørkeperiode, der var. Men udover det, så har det været et vanvittigt vådt år i år. Altså simpelthen fra juli måned og så frem til nu, der har bare været regn. Og meteorologerne, de fortæller os også, at det er faktisk det år, der har været allermest regn i mange år. Så det tager vi selvfølgelig med derfra. Heldigvis så ligger vi på en bane, der er lagt på en fin sandbakke heroppe, så det meste af vores bane kan faktisk spilles, selvom der kommer rigtig meget vand. Det vil sige, blå og gul sløjfe klarer sig rigtig godt, når der er vådt derude. Så vi kan næsten altid holde åben, og det er meget få gange, vi bliver nødt til at lukke banen. Det er kun, hvis der kommer frost på nogle tidspunkter, hvor vi er nødt til at passe på græsset, eller der kommer et snedække, som gør, at man ikke kan spille golf. Udover det, så vender jeg lige tilbage til vandindstallæret. Det begynder vi på her omkring den 2. til 4. januar. Der starter vi op med at pløje ned ude på blå sløjfe. Og det vil sige, når vi kommer dertil, så skal I holde øje med vores nyhedsmail og vores banestatuser, fordi vi informerer om, hvad der kommer til at ske. Det, der forhåbentlig kommer til at ske, det er, at vi har mindre nedbør, end vi har nu, og vi kan spille på rød og gul sløjfe uden problemer. Og hvis rød sløjfe den bliver så våd, at vi ikke kan spille på den, så må vi operere på gul sløjfe. Men forudsætningerne det er, at vi skal spille golf på rød og gul sløjfe, mens der bliver etableret vanding over på blå sløjfe. Og når vi så er færdige med at etablere derovre, så går vi over og etablerer de sidste par huller på rød og gul. Det er blandt andet halvdelen af rød 7, rød 5, rød 4, og så mangler vi så rød 8 og gul 8. Så det er den fase, vi skal til at i gang med nu, og forhåbentlig så kommer det her arbejde til at fortsætte igennem januar og februar, sådan at når vi starter op på vores ugeklubber og vores ting og sager igen, så kunne vi levere en bane, der kan vandes, der kan spilles, og uden vi har de store gener for spillet. Så det er i hvert fald sådan planen ser ud nu. Vi tager selvfølgelig forbehold for, at der kan være nogle vejrlige, som forsinker projektet, men sidst vi var i gang, gik det rigtig godt, og vi forventer, at vores plan kommer til at lykkes. Udover det, så vil der selvfølgelig være normalt spil på banen, og jeg vil egentlig bare ønske jer alle sammen en rigtig dejlig jul og et godt nytår. Og vi siger i hvert fald tak for opbakningen og tak for tålmodigheden hernede fra greenkeeper-afdelingen. Det har været en fornøjelse at pleje jeres bane i år, og vi føler, at vi ligger på et godt sted. Når man kigger på benchmarken på landsplan, så ligger vi i hvert fald i det, vi vil kalde den gode ende af golfbaner herhjemme, og vi har også fået en masse fine nomineringer, blandt andet 21 og 22, hvor vi fik kåret vores greens som de bedste i landet, og det fik vi af Golf Digest, hvilket var en stor ting for os, som til daglig slås med at få de her overflader til at præstere på højst muligt niveau. Så hernede fra alle os i Greenkeepergården, så vil vi ønske jer en rigtig god jul, og vi ses til en super sæson i 2024. Hej!